Vanakkam, Danmark, Tamil Makale. Mit navn er Troels Ravn. Jeg stiller op til folketingsvalget for Socialdemokraterne i Sydjylland. Jeg har kendt tamilerne, siden jeg som lærer i 1985 mødte de tamilske flygtninge første gang. Jeg er imponeret over jeres evne til at lade jer integrere, arbejde hårdt i det danske samfund, og jeres børn får fine uddannelser, gode uddannelser. Det er fornem integration. Jeg samarbejder med Tharuman Vejen for, at tamilerne på Sri Lanka skal have en god tilværelse efter borgerkrigen. Tamilernes forhold på Sri Lanka vil jeg bringe op i Folketinget, når jeg bliver valgt. Vi skal have fjernet miner, vi skal have respekt for menneskerettighederne, vi skal have demokrati, vi skal have regional selvstyre for tamilerne, så de kan få en god tilværelse på Sri Lanka. Stem på Troels Ravn. Stem personligt ved valget den 15. september. Tak.